God aften og velkommen til podcasten Svinget. Mit navn er Daniel, og jeg har mine 2 medværter med, Rasmus og Tobias. Hej. I dag har vi besøg af en special gæst, for det er nemlig en... Hollyhoss. Hollyhoss. Men skal vi ikke bare få gæsten ind? Lad os få gæsten ind. Sig velkommen til Mike'en. Ja. Ja, du må gerne komme ind. Sådan der. Hej, Velkommen, hej, Mike'en. Velkommen til studiet. Jamen, tak skal I have. Hvordan har du det med at være her? Hvad føler du? Jeg er meget spændt på at se, hvad det her ender ud i. Jeg føler, at svinget de er altid lidt freaky, så Nå, for helvede. Det er jo på grund af, at vi svinger rundt i forskellige emner, altså. ja, det kan man godt sige. Ja. Så Mike'en, du er jo fra... Hvor er du fra, Mike'en? Kan du fortælle os lidt om det? Jamen, jeg er jo fra København, Vestegnen. Så Jamen, det er sjovt, du siger det, fordi at vores medvært Tobias, han har jo lidt en historie med Vestegnen. Ja, det har jeg hørt. Jeg har ikke, altså det er ikke fordi, jeg har et personligt had mod Vestegnen, men jeg har lavet et diss track mod Vestegnen sammen med en ven, og det var på grund af min ven, han var FCK-fan. Så derfor blev vi nødt til at lave et diss track på Vestegnen. Du har hørt det, jeg har hørt det, og jeg synes, hun er en fan. Jeg var low-key en fan af det, jeg må være ærlig. Det var... Ja. Så du går simpelthen mod Vestegnen for at sige, at Tobias' sang var god? Hun stod faktisk... Det ved jeg ikke, om jeg tør gå mod Vestegnen. Hun stod og sagde, at Vestegnen har brug for flere diss tracks. Det stod du også. Det er spændende til, synes jeg. Ja, det er meget spændende. Det synes jeg faktisk også. Hvorfor synes du, de har brug for flere diss tracks? Jeg tror bare, det er fordi, der altså ærligt talt, så har jeg bare ikke hørt så mange. Nok fordi jeg bor der, så folk de er sådan ret... Det er nok på grund af, at der ikke er nogen, der er lige så store boller som mig, og tør udgive sådan noget. Ja. Det er selvfølgelig ikke. Det giver jo lidt der skal nogle pænt store boller for. Det skal man jo. Ja. Nå, skal vi videre? Ja. Vi går videre i... Du bor jo på gangen. Hollywood. Hvor er du fra? Jeg er fra Hollywood, og vi kalder os selv for Hollyhoss. Ja, det er derfor, vi kaldte dig for en Hollyhoss. Altså, det var ikke bare fordi... I har haft et tidligere navn, men det må vi ikke kalde jer mere, på grund af, der kommer nogle men vi kan problemer. Vi kan godt lige leak, hvad det er. Vi kan godt lige leak navnet, synes jeg. Tilbage i tiden, så blev Hollyhoss faktisk kaldt for Hollyho. Ja. Men det kan man godt høre. Det er crazy. Det er et problem, på grund det er ikke jul, så det er ikke julemanden, det er ikke den ho. Det er en ho. Det er en ho, som i en ho, men ikke ho. Har du hoops i? Må jeg lige sige? Ja, du har hoops i. Jeg har det er det, man siger. Altså, the bigger the hoop, the bigger the ho. Nå, okay. Jeg har faktisk nogle større med, så det her det er ikke crazy. Det er godt, du ikke tog dem på i dag, Maja. Ja, men jeg tænkte sådan, det skulle lige være lidt appropriate. Det er godt, du ikke har gjort det. Men nu, du er jo fra Hollywood, og jeg har hørt nogle rygter om Hollywood. Om et rum, der hedder vibratorrummet. Shit. Kan du forklare lidt, kan du fortælle os lidt om det rum? Altså jo, jeg kan godt prøve, selvom det er et lidt sådan sårbart emne for os, fordi at der er sket noget. Der er sket noget. Hvad er der sket? Og det er spændende. Okay. Ja, men vi starter helt tilbage. Vi starter helt tilbage. Vi havde gangmøde, og lige pludselig så hører vi bare sådan en vibrerende lyd. Og vi hører den jo så komme inden fra det her værelse, som står sådan helt tomt. Så det er lidt freaky, at der kommer noget derindefra. Okay. Så vi gik jo ligesom alle sammen over for at lytte, for at finde ud af, hvad det var. Og vi fandt aldrig rigtig ud af, hvad det var. Så fik det bare navnet vibratorrummet. Nå, for helvede. det er på grund af, i går der var jeg jo på besøg nede hos jer, hvor jeg snakkede med jer. Og der sagde, at I havde bygget en venteliste, som der var 5 uger frem i fremtiden, til at komme ind i vibratorrummet. 5 uger? Altså, giver det en god følelse at være inde i vibratorrummet? Altså, det er et populært sted, og der er kø, og jeg må sige, køen den er så lang, at jeg ikke har været derinde endnu. Det er der, vi er. Hold nu kæft. Det er der, vi er. Så vi må jo få det tilbage, når du har været derinde. Så ja, skal vi gøre det? Men vi skal videre med interviewet. Ja. Det skal vi da. Jeg tænker ikke, der er flere gode spørgsmål. Jo, jeg har lige et spørgsmål. Har du et spørgsmål? Jeg har ikke et spørgsmål. Nå, okay. Jeg skal ligesom fortælle, hvad der skete. Nej. Der skete nemlig noget forfærdeligt til gangmødet i går. Ditte. Og jeg name-dropper. Okay. Ditte, hun mente simpelthen ikke, at vibratorrummet var appropriate på Hollywood. Så er der det der lærer noget igen. Ja. Jamen, altså det bliver ved med at poppe op. Altså. Kæmpe L for Ditte. Det er jo som om vi er børnehåber. Så ja. Altså, når man bliver teenager, får man jo sine lyster. Og de skal jo mødes. Nu kæft, Tobias. Nej, det skal de jo. Nu stopper det i kraft. Det skal det jo. Vi kan jo ikke nøjes med den ene gang om måneden, hvor vi er hjemme. Altså,
lige pludselig så vil vi gå helt Så du bananas. siger, du har gunnet på svinget indtil videre. Er det det, Har vi du hører? det, Tobias? Er det det, vi hører? Har du gunnet? Det er kun anden uge. Det er kun anden uge. Og jeg vil Ja. gerne ikke udelukke, at der måske er sket en mindre omgang guning Okay. på svinget. Okay. Hvorhenne? Er det på værelset? Den, Eller er det på toilettet? toilettet? Eller i Fordi badet? Eller i badet, ja. Eller i Det badet. snakker vi faktisk om Jeg i kan godt tidligere udelukke badet. Jeg kan godt udelukke Okay. badet. Så det, Men det er måske ikke en god ting. nej. Vil I gerne have guner i badet? Nej, Jeg det er kan mere godt begynde sådan, at gøre det. så har vi toilettet, hvilket jo er safest option. Ja, 100%. Eller Skal så jeg har bare- vi så den lidt værre end badet. Hvad er det? Hvad ser du ikke værelset? Jeg sagde ikke værelse, han sagde værelse. Ja, så værelset, ikke? Men det gør jeg ikke sådan noget. Man kan også stå håndvasken, men det er lidt mærkeligt. Håndvask. Det kan man godt. Det kan Okay. man godt. Er der nogen, der har gunnet i håndvasken? Det vil jeg også gerne vide. Det har jeg. For helvede. Ej, det er simpelthen ulam. Det hele Og du studiet, siger, det har du. Hele studiet havde hånden op. Især Nilam. Ja. Nå, Nå, okay. men prøv at se. Jeg har faktisk lagt... Nu skal vi lige lidt videre for det Vi skal lidt videre. Altså, det er lidt stok i det her emne. Vi kan høre, du har... Ja, Tobias, vi kan høre, du har sådan lidt en accent. Har jeg accent? Du har Du har lidt lidt en en accent. accent. Synes I det? Ja. Du har Synes lidt en faktisk det? accent. Ja. Du synes ikke, at du har en Rigtig. accent? Jeg ved ikke, hvad I snakker om. Nå, Jeg for ved ikke, hvad I helvede. snakker om. Hold op, Nej. man. Jeg ved ikke, hvad fuck du snakker om. Jeg ved ikke, jeg synes ikke rigtig, jeg har accent. Jeg synes faktisk, det er svært ikke at sådan... Jeg har hørt mange, der siger, du har en sådan accent. fordi når man er her i Jylland, så er der virkelig mange jyder, fordi man er i Jylland. Og så sådan, tager det nemt på en. Altså, Okay. altså er Tager det godt, der er mange jyder? Altså, hvad synes du om, der er mange jyder? Jeg elsker jyder, de er så hyggelige. Det skal hun jo sige. Bare ikke, det hvis skal man jeg er, jo sige. Hun er jo- Det skal hun ikke. jo lidt sige. hvis man er fra Esbjerg. Det er simpelthen... Åh, shit. Nu er jeg så den Er det et eneste ikke? jyde. Er det også- ikke at være for Esbjerg? Ja, low-key. Og være fra Esbjerg, det er sådan... Stop. Hvad er der galt med Esbjerg? De er bare for underlige. Ja, det er Det faktisk gør, rigtigt. at vi har en i Ja, vores... Vi har en i studiet, der står... Vi har en i studiet her, der står fra som der er fra Jeg Esbjerg. har faktisk været i Esbjerg, før du var. Jeg har et lille sted i mit hjerte for Esbjerg, må jeg ærligt indrømme. På grund det var, jeg var dernede med min klasse i 5. klasse eller sådan noget. Og det var Femte der, klasse? jeg for første gang i hele mit liv fik smagt hindbærrouladen. Himmelrulladen. Ja, hold nu og op. det var jo life-changing. Det var life-changing for mig, på grund af det har jo været min yndlingskage lige siden. Den uge, der fik jeg spist sådan 5-6 roulader selv. Det gør du stadig. dyr. Nej, faktisk ikke. Hvad, Ja, hey, du skal ikke suppe mig når på min mave. Jeg har tabt mig sådan 10-11 kilo. Nu skal vi lige respekterer have 10, når du siger, du taber dig. Jeg mener det. Du har tabt de 11 kilo. Ja, siden start. Altså, jeg har vejet 94 kilo i år jo. Ja, men nu skal vi lige... Altså, består den der diæt af 5 liter kakao om ugen? Fordi vi har lagt mærke til, at jeg at har det er stoppet med altså- kakaoen. det er det var sidste uge, du... Ja, drak men 5 jeg liter køber ikke kakao mere. Jeg havde det rigtig dårligt en hel dag også. Det kunne man også se på Du sagde, du var toiletterne. tørstig. Du var stadig- Du sagde, du var Har du tørstig. fortalt- Jeg har ikke kakao mere. Du har stadig kakao. Kun men det er varme Tobias. kakao. Det varme Det kakao. er varm kakao. Det er kun én kop om dagen. Det er microdosing. Det er stadig kakao. Nej, men det er jo ikke lige Du, slemt som... okay, jeg kan Der var huske jo en tydeligt... dag, hvor jeg var på- Stop. Jeg kan tydeligt huske en episode sidste uge. Der sagde du, jeg er tørstig. Så Og så sagde du, jeg kan godt bunde en liter kakao. Så tog Så du bundede du en liter en hel kakao på liter 1000 kakao. meter. Gjorde Du Det kunne var bare altså have også- drukket et fucking glas vand. Der var jeg altså også Ja, på bunden. faktisk. Der var jeg på bunden af mit liv. Og sjovt, lige bagefter, så lavede du en af de der kopper af Varm hjemmelavet kakao. Men det er sjovt efter det, Og så drak begyndte du at den. farve dine øjenbryn og farve dit overskæg. Så der er en eller anden identitet. Nej, det er ligesom hver gang efter piger har været i sådan en breakup, så farver de også deres hår. Jeg tror Nå bare, ja. Tobias, Nå han ja. er bare sådan... har Han er lige breakup. så Jeg har lige haft et breakup Du med har lige kakao. haft et breakup, jo. grund af- Skal vi efter, snakke, skal vi snakke Altså, om breakup? Tobias, Skal vi snakke om prøv at høre. breakup'et? Det er nok med Breakup med kakaoen, kakaoen. okay? Nu må Eller er vi... det rigtigt Kakaoen? breakup? Okay. Vi skal videre. Men vi skal videre og sige vores smukke mænd. Ja, vi skal videre til et rigtig specielt emne, som alle, der kommer her, kommer igennem. Selv Jens Jørgen har været igennem det her. Har han? Og det var dybt. Ja. Det var rigtig dybt. Det kan Der enten kom der være, nogle meget dybe hemmeligheder. Deep shit. det kan enten være en god ting eller en dårlig ting, det her. Det kan være et fest. Så Men, skal er vi, du klar? Er du klar på det? Jamen, ja, go for Vi it. skal have computeren frem! Og her er den. Der er den, Bang. der er den. Jeg Yes. åbner lige Så Maiken, det der skal til at ske, det er, at computeren har skrevet de et spørgsmål. Computeren skal... Computeren har skrevet et spørgsmål på et hjul, og når det hjul har landet på et spørgsmål, så skal du svare på det. Helt ærligt. Okay, 100% det kan vi godt aftale. Så vi stiller computeren herop, ikke? Så Nu er det ikke trykker... noget Du får lov freaky til at shit, vel? spænde, Nej, bare rolig. Så trykker du her, og så vender jeg den rundt. Okay? og så læser jeg det op. Tryk. Klar? Ja. Så vent om. Og så læser Rasmus eller Daniel det højt, og så skal du svare helt ærligt på det. Okay? Yes. Så Maiken, har du nogensinde lavet nummer 2 i naturen og brugt blade eller andet til at tørre dig?
Det er et fedt spørgsmål. Det er faktisk Jeg skal lige meget computeren væk interessant. igen. Er der nogen, der kan tage Ja. computeren? Jeg giver computeren. Det er faktisk monster interessant, det her. Det er faktisk Den har meget jeg vil faktisk jeg ikke set komme. Det har jeg faktisk heller ikke set komme. Okay. Jeg er sådan virkelig i tvivl om, jeg skal komme ud med det her. Det synes jeg, du skal. Men- Okay, Nu ved har vi- jeg Det vil jo sagt... sige, at... Nu ved vi, der er noget. Der Nu er ved vi, noget der jo. Nu bliver det du vil nødt jo til at sige. sige, at... Ej, okay. Okay, det her det er et lidt ømt emne for mig, fordi det er virkelig pinligt. Det er virkelig pinligt. Nå, shit. Men når du først har sagt det, så kommer det ikke til at ligge så hårdt på dig. Det er rigtigt. Ja, så så er kommer det det til at ligge Det er ligesom, på... at så er det så ude, ligesom Så når du ligger fucking- det på internettet. Så ligger det bare på internettet. Altså, det er jo ligesom, Det er når man måske bedre. skider, ikke? Man har det Ja, rigtig hårdt. altså. Man har det rigtig hårdt. Så når det er ude, så har man det fint. Så du skal bare sige det. Du bliver så Man har det glad rigtig hårdt, bagefter Og når mig. man har det ude, så har man Ja. det fint. Du bliver så glad efter, at du har sagt. Okay. Mig og min... jeg tror, det var faktisk min ene veninde tilbage i sådan... Ej, det må nok have været 4. eller 5. klasse eller sådan noget der, ikke? Ja. Vi havde... Hvad hed din veninde? Må jeg gerne spørge om det, eller vil du ikke? Ja, indlede hun den? hedder Vil du ikke- Christine. Christine? Okay. Christine? Jeg skulle lige til at spørge, om Og, hun var lækker, men så kom jeg i tanke om, du er et lille barn, så jeg skal nok Ja, ikke. chill. Det skal jeg nok chill. holde mig fra. Tobias. Klart, du spørger om Du skal det. lige. Klart, du spørger Ja, om jeg det. skal Tobias. lige- Slap Ja. af, Tobias. Jeg skal holde mig fra det. Det er et lille svin. Jeg er jo også kun 9. klasse, ikke? Lille kakaosvin. Nå, Sort fortsæt mig. slyngel. Mig og min veninde Christine, vi havde også besluttet os for, at vi gerne ville sådan sove i telt en nat. Hvor lang tid var det siden der? Er det ikke 5. klasse, sagde du ikke? Jo, 5. klasse. Så hvor gammel var du Jeg er simpelthen der, ikke hvis efter. vi lige skal have det Det var, estimeret? det var under, det var lige da corona startede, så man måtte faktisk slet ikke være sammen. Så det var okay. allerede sådan Badis. meget illegal. Ja. Altså, der var I nogle rigtig hollyhos dengang. Altså, det Ja, var virkelig det må man gjort. Åh, det må vi ikke bruge. Nå, nej, må vi nej, bruge. sorry. Holly Hus. Hollyhos. Hollyhos. De var nogle rigtig hollyhos. Yes. Baddies, som der gjorde, hvad de Men ville. fordi vi jo ligesom gik i 5., så kunne vi jo ikke bare tage ud til sådan wherever vi ville. Så derfor så var vores eneste mulighed ligesom bare haven. Ej, haven. Haven. Så vi fik slået vores telt op, og vi havde det faktisk fucking hyggeligt. Om natten, der vågner jeg op. Og jeg er Okay. sådan lidt panikken, fordi I ved sådan... Fordi sådan... Jeg, Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, Jeg hvad ved du faktisk mener, ikke. Maiken. Kan du lige uddybe? Kan du uddybe? Ja. Jeg skulle skide, Du skulle Ja, skide. virkelig, direkte Godt. sagt. virkelig Direkte, fucking det var bare Altså, Fedt. og jeg går så op til havedøren, og den er bare den er låst. Og det var Okay. ikke meningen, den skulle være låst. Det var ikke meningen, den skulle være låst. nej. Mine forældre, de var ikke hjemme. Så Hvordan kunne I så ikke komme ind dagen efter? nej, det kunne vi heller ikke. Nå. Det var totalt sådan, vi havde taget alt det med ud, som vi tænkte, vi ville få brug for. Hvordan Vi havde låser ikke lige den bare? taget toilet med ud, det havde jeg ikke lige tænkt Der over. er nogle spørgsmål i... Det kommer bagefter. Det tager Okay, vi. fint. Det Yes. tager vi. Det tager vi. Lad os høre. Og der er jo simpelthen bare ingen vej for mig at komme ind. Heller ikke et vindue, der lige stod. Der er lige stå Nej. åben. Ikke Det var virkelig ikke lige sådan... Altså, jeg tænkte også bagdør. bare... En bagdør. en bagdør. Hvad fuck tror du selv? Ja. Okay, ja. Videre, nej. Okay, Altså, lad os jeg vidste godt, at jeg var cooked. Jeg vidste det godt. Så jeg tror også bare, at jeg meget hurtigt accepterede min fate. Og så måtte det jo bare ske ude i haven, altså. Så du Altså, hoppede... gik du ind i en busk, eller gjorde du bare midt på græsplænen? Ej, Det var sådan... Det var low-key midt på græsplænen. nej. Så næste morgen, Ej. hvad sagde din veninde så til, at der bare lå en lort lige på græsplænen? Jeg kan ikke huske det. Jeg tror... Tørte du bagefter? Ja, det tror jeg. Men vi havde sådan noget, vi havde papir ude. Vi havde taget toiletpapir med ud. Okay. Det ved jeg ikke, hvorfor vi skulle Okay, bruge det. nej, lad mig lige høre, hvordan er det jeres boliger, de ligger? Er det sådan... Vi har hus med have. Det var ikke sådan offentligt. Midt inde i Men en by. ligger det sådan lige ved siden af et andet hus? Nej, der er høje hække og sådan noget, så jeg var safe. Jeg var safe. Lige pludselig bliver du bare doktor, så kommer der et billede frem, Ja. og så skider i din have. Det var det værste. Det popper vi op her. Nej, det gør det Nej, ikke. det gør det ikke. Det kan vi ikke. Så skal jeg have løn for det her. Vi propper bare sådan Det en kan jeg kæmpe godt sort... Du har løn Vi for propper det. bare sådan en kæmpe sort Hvad bar, hvor der tror står du, vi er? sensor på, så laver vi bare, som om der er et billede op. Ja, det var sgu lidt... Ja. Nå. Ja, det er uheldigt, kan man sige. Ja, det var faktisk... Det var lyder lidt... meget Men uheldigt. hvad havde man forventet af mig? Skulle jeg bare sådan... Altså, hvad skulle jeg gøre? Hvad ville I have gjort? Gå ind til naboen. Ja. Du har gået Jamen, til det er midt naboen. om natten. Du kan jo ikke bare komme og banke, og så... Ja, bare- også nok. Og så vil jeg simpelthen bare gå ind på deres Jeg er gået ind på deres græsplæne, lagt en mor Jo, okay, ja. Lige afmarkere territoriet. Den der irriterende nabo her. Det er faktisk tag noget, man godt kan finde på at gøre i Vestegn, føler jeg. Ja. Bare sådan skide i folks have. I Vestegnen. Ja, det. den. Ja. Ja. Jeg vil gerne indrømme, jeg har faktisk også skidt i naturen engang. Se. Min, den er lidt mere Nå. pinlig. Mere pinligt. Ja. Okay. På grund af, Okay. det var en familiefødselsdag.
Ej, for helvede. I skal forestille jer, vi har huset her, vi har en terrasse her, den er faktisk i gang med at blive bygget om lige nu, bliver bygget større, men vi har terrassen her, alle sidder på terrassen. Det er en fed fest, alt muligt, jeg er måske 6-7 år gammel. Og du buset Jeg var 6-7-8 år gammel. på rød soda. Og lige netop, altså rød sodavand og saltstænger. Altså, jeg var mere fuld dengang på det, end jeg er nu på. Men, det er faktisk men jeg skulle pisse, og så var jeg sådan, må jeg gerne prøve at pisse i busken, på grund det var ikke noget, jeg har gjort alt for meget i på det tidspunkt. Så jeg går over, stiller mig over, jeg tager bukserne helt over røven og det hele. Nej. Og så stiller jeg mig til at pisse, og så kommer der en lort med. Ej, for helvede. Og det mener jeg, at dødsøs, det er sket der. Men det var et uheld, dog. Ja, det var et uheld, dog. Men jeg tog gjorde et aktivt valg. Og du tog et aktivt valg, og jeg gjorde det med et uheld foran hele min familie. Men jeg føler Okay, var det foran nogen? Ja, altså, var der nogen, der så det? Terrassen var her. Terrassen var her. Jeg stod lige her. Der var ingenting imellem os. Hvad sagde de bagefter? Det kan jeg ikke huske. Nå. Vi kan få min mor ind og spørge hende. Ja, sådan, er det bare sådan noget, du gør? Du pisser, så begynder du bare at skide? Jeg ved ikke lige, hvad fuck der skete. Jeg tror bare... Det ved jeg godt nok ikke. Er du stadigvæk det, eller hvad? Nej. Det er det der sodavand og saltstænger. Det gør nu ved jeg, hvornår jeg skal skide, og når jeg skal skide, skal jeg virkelig skide. Det ved vi godt. Det ved vi Svinget. godt. Skal vi lige have en historie? Storytime. Det var første uge. Vi kommer alle sammen tilbage fra, hvad var det, formiddags et eller andet? Nej, det var eftermiddags det er lige meget. Frokost. Så kommer vi ind, og Tobias kommer til toilettet og sådan, jeg har stoppet lortet. Jeg har simpelthen stoppet det hele. Og vi går ind på... Du skal ikke snakke her. Vi går ind på toilettet, og jeg har aldrig set en større mode i mit liv. Man kunne ikke se det. Og sådan, hele rammen, den var sådan sort, ikke, Rasmus? Ja, det er fuldstændig. Og det sjove ved det er, at vi har faktisk et billede af det. Det popper vi op her. Det kan jeg se det her. Det er toilettet. Og det popper vi faktisk op. Tog I et billede af det? Ja. Vi tog et Tog I billede af deres det. et billede af det? Jeg tog min store MacBook og dokumenterede. Vi havde jo ikke vores telefoner, så... Det er helt sådan 3 pixels. Nå jo, altså, det er en anden ting, vi lige kom ind på bagefter. Nå, kom videre. Men vi, altså, alt vandet var jo fuldstændig sort. Ja. Og så noget senere historie er, at det faktisk også skete på Hollywood, Sunset og alle mulige andre gange. Mit værelse. Efter det, så spredte det sorte der så til hele skolen. Og det var dig. Det var dig. Det var din fede lort, der er overskidt hele kloaksystemet. Jeg tror nok, det var det hele Lunderskov, der var. Hele Lund kan vi lige få. Der er lige der viser billeder der. Hvad er det? Vi har billedet. Vent, lad os lige se det tættere på. Kom. Ej, for satan. Har du nogensinde set det billede her før? Ej, nej, det er det godt nok ikke. Kan vi vise det til kameraet? Det er meget kameraet? smukt. Jeg tror, vi viser det til kameraet. Okay. Men noget, der faktisk gør historien lidt mere til en lidt sjov historie, det var, at vi havde første gangrengøring den dag, ikke? Og det sjove er, at... Skal vi lige lade det stå? Vi havde det stå, så vi kan sidde og kigge på det. Så kan jeg så øjenkontakt med det. Vi havde første gangrengøring den dag, ikke? Og der havde været en pedal op, og for toilettet fikset, så det var ude, ikke? Men det var bare helt sort ned i kummen og alt muligt. Og det er jo Daniel, der så gør rent på toilettet. Ja, og det vidste jeg ikke før, at han havde lagt den der. Så kommer vi til at dele området, og så siger det er mig, der er toilettet. Og han gider ikke rydde op efter, så er det klamt. Men jeg har sgu da ikke tænkt mig. Det er dårlig stil. Det er virkelig fucking dårlig stil. Hvis jeg havde begyndt at gøre det der, så er jeg lige pludselig kommet ned fra Hollywood. Ej, Tobias, det skal også ned og gøre rent på vores toiletter, på grund det er faktisk godt. Det kunne faktisk være meget fedt, fordi der var sort. Altså. Men det har du også fucking fortjent at gøre jo. De klamme svin. Altså, du stoppede hver eneste... Jeg ved faktisk ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan tilgive dig for den her. Ja. Jeg vil faktisk gerne sige. Det er valid. Det er valid, nej. Jeg kan faktisk ikke rigtig forklare sæben, der er ovenpå. Ja, det kan du vist godt, Rasmus. Det tager vi en anden dag. Nå, men skal vi lige komme væk fra den lortesnak der? Okay. Fordi jeg ved, mange af os drenge, vi kan godt lide at sidde og se TikTok, imens vi skider. Selvfølgelig kan vi det. Men vi har jo ikke haft vores telefoner de sidste to uger. Ja, det er faktisk. Er det mærkeligt, at vi går ind med vores computer og skider? Hvad synes du om det? For det gør vi alle sammen på det gør vi. Det gør alle drenge. Det gør det alle sammen. I at gøre det. Og altså, der er sådan en muskel, den gider ikke... Nej. Den virker ikke uden TikTok. Ja. Det gør den altså ikke. Altså, nu når jeg lige sådan forestiller mig, sådan, at en dreng, der sidder på lokum med sådan, sin computer i skødet. Forestil dig, han har ingenting her fremme. Og computeren ligger bare på et sparelov. Okay. Mens han sidder sådan her og skider. Ja. Jamen, det er lidt frækt, vil jeg sige. Det er lidt frækt? Ej. Kan du godt lide sådan noget? Så synes du hele tiden, at jeg er en fetish, vi har kørt. Det gør vi alle. Det er en vild fetish, det der. Jeg blev lige kaldt fræk. Nej, det skal vi ikke twisten til. Det skal vi godt nok ikke twisten til. Jeg synes ærligt talt, at det er lidt fucking underligt. Er det det? Ja. Men jeg har jo brug for at shitscroll.
Shit scroll. Ja. Jo. Jeg sagde, det, mest af tiden, der kigger jeg ikke engang på, hvad jeg scroller. Jeg skal bare have den. Altså, Er der egentlig ikke sådan crazy kø til toiletterne, hvis I sidder og scroller Nej, det er derude? badene. Nej, det er badene. Vi har jo kun 2 Nå, bade. I har kun 2 Vi har bade. 16 mennesker, 2 bade, alle skal i bad om morgenen. Må jeg lige flex på jer? Nej. Mit 4-mandsværelse. 4 mennesker og med et bad. Og et toilet. Oh my god. Sejt. Men ved du hvad? Det har vi ikke brug for. Nej. Det har vi ikke. Vi er så gode til at dele. Ja. Ja. Og vi har et fællesskab på vores gang. Okay. Det har Holly Hos. Skal I ikke? Nu skal du passe på, Daniel. Daniel, vi vil ikke have den her podcast bliver taget ned. Nej. Det må jeg undskylde. Undskyld derude. Nikolaj og alle dem, der siger, at vi ikke må sige det. Nå, men vi skal også tage videre. Det tror jeg, vi skal. Det siger... Og... Rasmus, har du et spørgsmål med? Jamen, jeg tror desværre ikke, at vi har tid til, at jeg kan stille et spørgsmål. Nej. Det vil jeg ellers Ved du virkelig hvad, gerne. jeg skal videre. Mange skal videre. Jeg skal Maiken, bare- hun har Maiken planer. meget Maiken har travlt. planer. Men så vil vi jo bare sige tak, fordi... Hun skal, tak. hun skal ud og øve hendes høvdingebold. Min høvdingebold. Er der høvdingebold? Eller høvding. Nej, der er rundbold. Men du er fucking god til høvdingbold, så hun er ude og øve. Hun står sådan. Altså, og svinget kom vi faktisk på anden plads. Det er rigtigt, Jeg vil vi lige kommer på sige. andenpladsen. Og hvem kom på førstepladsen? Det gjorde svinget. Ja, det gjorde svinget også. Nej, Det Vi gjorde kom både Holly. på... Nej, Det gjorde det Holly. gjorde vi ikke. Nej, det gjorde I ikke, faktisk. det gør jeg ikke. Lad ikke det. I hvert fald, Ikke det. ikke nok med det der konkurrence noget. Michael, Ja. tak fordi du kom. Det var Ja, ved du pisse hvad? hyggeligt. Tak fordi jeg måtte komme. Selvfølgelig. Ups, jeg Det- glemte at vaske hænder. Vi skal ikke... Du slapper lige lidt af derom. Nej, nu skal Må Mike jeg skal ikke være med til på. outro? Skal du være med Nu til skal outro? Mike være med til Nu skal Mike være med til stadigvæk Vi outro. laver en rigtig Hollyhos outro nu. Okay. Så nu leger vi alle sammen divaer på grund af hende. Nej, I skal ikke Fordi være, Mike I er skal en ikke være kæmpe sådan lidt diva. mere, skal I ikke være lidt med Vestegn end diva? Okay. Hvordan siger vi farvel på Vestegn? Hvordan siger man farvel i Gør Vestegn? sådan her. Vi ses, skatter. Vi ses, Vi ses, skatter. Vi ses, Vi ses, skatter. Ikke Vi noget? ses, skatter. af Sving! Tak fordi du så med.